forældre. Emily Heisterberg går de sidste ting igennem, inden dagens besøg fra Dansk Danseteater. Jeg er lidt nervøs, det er man jo altid, når man skal optræde. Balletskolen i Odense arbejder lige nu hårdt på et samarbejde med Dansk Danseteater, det største danske dansekompagni med dansere håndplukket fra hele verden. Det er ikke så tit, vi får så fornemt forsøg, kan man sige. Altså et company, fordi det har jo stor betydning for os, der gerne vil være dansere. Jamen ikke nu jo, men sådan efter jeg har fået professionel danseuddannelse. Meningen med samarbejdet er, at dansekompaniet, som holder til i Operaen i København, skal spotte talenter på skolen i Odense allerede i en tidlig alder. Det findes ikke i dag på samme måde for de moderne dansere som for de klassiske. Vi har slet ikke den tradition i Danmark. Og vi er jo nok også de eneste i Danmark, der på den måde, eller vi er de eneste, der arbejder så målrettet og så tidligt på at uddanne en moderne danser. Og samarbejdet har en stor betydning. Det er jo helt ganske nødvendigt, at man får nye samarbejdsavtaler for det vækstlaget og for de unge danserne selvfølgelig for at blive integreret. Men fremfor alt også blive inspireret af, hvad er det, som sker udenfor Odense. Vi vil vise en koreografi, som vi lavede til Best of Odense, til prisoverrækkelsen i lørdags. Emily Heisterberg har ikke altid ville være moderne danser, men især én ting har gjort, at det nu er hendes allerstørste drøm. Jeg startede med at ville være ballerina, da jeg gik i de mindre klasser. Men så begyndte jeg så at danse moderne, og det synes jeg var virkelig sjovt, og jeg var god til det, og det var sådan, det begyndte at tiltale mig mere og mere. Og det er selvfølgelig rigtig, rigtig hårdt, men det kræver ikke, det ødelægger ikke ens krop så meget som den klassiske vej. Der er der også flere ting, som kan lokke ballerinaer mod den moderne dans. Man kan jo sige, at moderne dansen har lidt større ytringsfrihed, altså i selve bevægelsesspråket og uttryksformen. Det, vi kalder det for moderne dans her i Danmark, men man kalder det for nutidsdans, samfundsdans, altså mere relateret til det samfund, du lever i. Ballerinaer stræber ofte mod den kongelige ballet, og der har ikke tidligere været noget tilsvarende for de moderne dansere, men det er altså det, der kommer nu. Det gør noget for motivationen og for engagementet i det store arbejde, de lægger nede i salene hver eneste dag, at de også kan se, at dem, der ligesom er bannerfører inden for moderne dans i Danmark, at de ligesom blåstempler vores arbejde. Og besøget fra Dansk Danseteater, ja, det var altså forhåbentlig bare det første af mange. Det gik rigtig godt. Man kan altid gøre det bedre, men altså, jeg må være meget tilfreds.